hedder Daniela, og det er første gang, jeg laver sådan en her video. Undskyld. Bare lidt handicappet lidt. Så I kan skrive kommentarer her, pause, hernede, så jeg kan svare på nogle af jeres spørgsmål og sådan noget, hvis I gerne vil have det. Så læser jeg dem op, en efter en, og jeg siger ikke jeres navn, I må gerne skrive det, men det er lige meget. I må gerne med sådan en ensom fyr, glitterpige og sådan noget. Det må I gerne. Så jeg vil lave mange af dem her stadig, og nogle af dem kommer nok som søster der, som har rundt om. Så det er bare et lille tip. Hej!